Vores nye kongepar kommer aldrig til at få krone på. Når jeg siger konger og dronninger, så tænker I måske også på kroner. Og herhjemme, der har vi faktisk to fuldstændig fantastiske guldkroner med en masse diamanter. Kronerne, de er historiske, og de plejede også at blive brugt, når vi skulle have en ny konge. Det skete dengang, da kongen bestemte alt her i Danmark. Men tilbage i 1849, der ændrede det sig, for her der fik vi grundloven. Og så var det altså slut med, at kongen skulle bestemme alt, og kroningerne, ja, det gjorde man altså heller ikke mere. De bliver altså kun brugt, hvis en konge eller dronning dør. Her der lægger man nemlig kronen oven på kisten. Så ja, ingen kroner til vores kommende konge og dronning. Men altså, det betyder da ikke, at man ikke kan have noget pænt oven på hovedet alligevel.